Velkommen til Versingers video. Jeg er Versinger, og det her er endnu mere Zompiercer, hvor vi er tilbage ind i byen. Og jeg ramte ikke ham der i hovedet, selvom det jeg godt kunne tænke mig gjort. Så nu har han opdaget mig. Heldigvis er han en ganske almindelig slowboy. Og ham har vi fået ud mega nemt. Klokken er lige nu 8 om morgenen. Jeg har næsten lige sovet og besluttet mig for at komme ind i byen igen. For at undersøge, om der skulle være noget specielt her på de sidste stykker. Her andet end dem, vi kan høre, der larmer. Sidste episode fik vi en shotgun. En fuldautomatisk shotgun. Og jeg tror, vi kan lave rimelig meget ravage med den. Lad os lige lukke den her dør, så der ikke kommer en hel masse ind. I stedet for at jeg begynder at blive nødt til at larme en hel masse her. Ugerpil er godt til at lave lydløs kills. Relativt. Jeg tror, min pil gik i stykker der. Sådan der. Men det er lidt dyrt i pile i sidste ende. Hvor er det der, der larmer? Er de ovenpå, eller hvad? Hører de det der? Når de laver de der lyde der. Se, jeg kan også gøre det. Jeg ved ikke, om der er en fastboy herinde. Okay, det var en gastøs. Hvad var det der? Der kom, noget biologisk gift ud af hende, eller et eller andet. Jeg forstod det ikke helt, men jeg var da lidt glad for, at hun kun skulle bare have et enkelt slag. Det er meget rart. Okay, der er en til herinde. Ej. Sådan der. Jeg kommer ind i et hjørne lige her, lige om lidt, hvis jeg ikke får ham ud. Sådan der. Ja, tak. Nå. Men en af grundene til, at vi er her inde i byen igen, det er, fordi vi skal også have forsyninger. Og det er både byggematerialer og ting til at kunne drikke og spise mad og chips og mad og tun og bønner, hvad man nu end kan finde. Og jeg skal bruge det alt sammen til min rejse videre. Og jeg havde faktisk tænkt på, om jeg skulle finde byggematerialer til at kunne bygge videre på mit tog. Der er en fastboy der. Jeg er ikke fan af jeg er faktisk glad for, at jeg fik ham. Jeg ved ikke, om der var nogen andre, der hørte det der. Jeg kan høre en, der går hovedet, men jeg ved ikke helt, om de hørte det. Så byggematerialer til at bygge videre på mit tog. Og så tænkte jeg faktisk på, om vi skulle tage hele vejen tilbage. For at finde ud af, om der er nogle ting henne der, hvor vi startede med toget. Og så se, om der måske er et eller andet, vi har overset der. For jeg var nødt til at tage afsted sådan rimelig hurtigt med toget. I og med, at stedet var ved at blive løbet over inden. Og der var en masse zombier. Men jeg ved ikke, om der er nogle ting derhenne, der er værd at gemme. Eller værd at finde. Måske er der en riffle, fordi vi har fået en masse riffleskud. Men vi har ikke fået nogen riffle endnu. Til gengæld har vi fået opgraderet både shotgun og pistolen til en Beretta, tror jeg også nok det er. Og så en pump action shotgun, hvor vi før bare havde et jagtgevær. Der stod en politimand herude lige før. Han er væk nu. Det er ikke ham der. Det var til gengæld udmærket ramt, det der, vi mener. Kan vi ikke lige få ham sådan der? Og så men gik min pil i stykker. Jeg tror, den ene pil gik i stykker. Man mister nogle gange sin pil. Det er sådan lidt træls. Der er han. Der er politimanden. Lad os lige stikke ham lige i baghovedet her med den her kniv. Så han one shot. Ellers så kan de nogle gange godt være lidt træls og skulle nedlægge. Sådan der. Easy. Der er en derhen, der rigtig godt kunne tænke sig at komme ud. Hvad er der dernede? Jeg ved, om der er en vej ud, men det ligner også, der er en vej. Der har ikke været nogen nye update til Zompiercer, så jeg ved ikke, hvor meget der er at spille egentlig. Jeg må lige samle nogle af de her ting op imens. Det er inden vi åbner op her. Velkommen til butikken, buddy. Der er tilbud på kølle og bøllebank. Værsgo. Hakket zombiehjerne. Sådan der. Men i og med, at jeg har så mange pistolskud og sådan noget, så altså, jeg føler mig sådan relativt frygtelig efterhånden. Jeg føler ikke, at jeg er så meget i nød lige i øjeblikket. Jeg har masser af ressourcer og masser af mad, så hvis man ikke lige kan komme ud her, så bliver jeg nødt til at løbe hele vejen rundt, hvilket bliver lidt træls, for jeg kunne faktisk godt tænke mig at undersøge, om der skulle være et eller andet ned ad den vej. For sidst jeg gik ned ad en vej, der er en... Men hvad? En fortsættelse af historien er planlagt ud igennem den her port. Det vil hjælpe en med at kunne forlade byen, men det vil først være med i den næste opdatering. Spændende. Okay, jeg er glad for, at han fuldstændig ignorerer det der. Det bare siger ding hver gang. Men så vi kan ikke komme ud her, eller hvad? Tror jeg ikke. Hvad med, kan vi loot nogle af de her ting, der er herinde? Dem havde vi brug for. Og jeg kunne lave sådan noget metalting og sådan noget. Det er meget, meget vigtigt, fordi der er nogle ting, som jeg ikke kunne bygge, fordi jeg netop manglede nogle af de der materialer. Motor og alt sådan noget. Så historien vil fortsætte dernede af, men først i næste opdatering. Okay, det bliver efterhånden lidt spændende, hvad der kommer til at ske der. Jesus Christ, oh my god. Okay. Jeg skal lige ud. Øjeblik. Yes. Du skal ikke give mig et chok sådan der, buddy. Jeg får et kæmpe chok af dem, mand. Nu bliver jeg nødt til at bruge nogle bandager af det hele. Nu er faktisk, jeg bliver nødt til at bruge to gange bandager. Så er jeg sikker på at få liv nok. Jeg har så også lige fået drukket noget vand, for den der tur, den har været rimelig hård. Og vi kan lige så godt sørge for, at vi ikke har så meget vand på os. Så fordi det fylder bare i at bære og holde og sådan noget. Jeg kan også kun bære 2 kilo mere, så er jeg fuldstændig burdened her. Og du gav mig faktisk også et lille minus-chok. Jeg havde lidt forventet, at der måske var en herinde. Især med alt det rod her. Altså, der er en, der ligger og sover på sådan en madras der, så brugte sig et par flasker vand. Ej, jeg skulle ikke have spildt min shotgun-skud der. Jeg er lidt glad for, at jeg ramte den tynde der, så havde det hele sagt kaboom. Og så havde jeg i hvert fald måske været en arm eller ben mindre.
Endnu en fastboy. Jeg gider dem altså ikke. Så ved jeg, jeg får ham bare til at løbe i motor, og så giver jeg ham en shotgun i hovedet. De er nemlig død irriterende, mand. Men er der noget nede i den her politibil her? Overhovedet ikke. Den kan slet ikke lootes. Og jeg skal altså have motorne og alle de metalting, jeg kan få. Hvor meget så er det som overhovedet muligt. Er der noget derinde? Det ligner, at det er beskyttet på en eller anden art. Kan jeg komme derind? Jeg vil rigtig gerne derind på en eller anden måde. Så det her, det er porten, men jeg kan ikke rigtig se. Jeg kunne se nogen indgange, nogen rundt steder udenom. Jeg tror altså, jeg ved sgu ikke, om det er muligt at komme derind. Det var faktisk meget spændende ud. Der er så mange gode ting. Især chipsposerne, de er faktisk rigtig gode i forhold til, hvad de vejer, og så i forhold til det mad, de giver. Så jeg ved ikke, om vi kan smide de her bønner her, og så måske tage de her chipsposer sådan der. De er i hvert fald mere værd end de der tun der, kom til at kalde dem bønner. Og det, så vil jeg hellere have dem frem, men altså, jeg vil gerne have alt maden med tilbage. Fordi, altså, det hele er godt til vores tur. Men jeg ved bare ikke, om der er nogle af de her bygninger her, der sådan er værd at loote. Men er det en bylle, hun har på ryggen hende der? Oh my god, hvor er det ulækkert. Ah! Jesus Christ, hun vil kysse. Nej, jeg er blevet forgiftet. Jeg er blevet gasset. Åh nej, der kommer en fastboy. Der kommer en skjoldboy. No. Hold mig væk. Jeg har skudt din arm af, buddy. Jeg har skudt hele din arm af. Okay, ham her. Det var det, de skulle klare. Flere fastboys. Sådan der. Det var hele hovedet. Og der var level op til mig. Noget lige at rave. Dodge. Okay, de her, de skal gøres på en helt speciel måde. Sådan dodge. Og så skud sig bare hovedet. Nej. Og så. Dodge. Og så skud sig. De skød hjælp med ham. Det er fint nok. Det virkede. Og vi fik brugt det på skud. Jeg får altid kuldegysninger af det her. Måske kan vi sende et brev til folk. Eller hvad med at komme til byen? Der er alt for mange zombier. Eller der er egentlig lidt færre zombier, end der var før. Okay, bare kom til byen alligevel. Og så sender vi bare brevet. Og så venter vi bare her på, at folk kommer forbi. Hvad er det, jeg hører? Er det vores første gæst? Jamen, velkommen til. Buddy, der er flere ovenpå. Er det herinde? Værsgo. Det var en velkomstgave. En shotgun lige i hovedet. Ej, og du er også kommet forbi. Jamen, bare tag plads her udenfor. Det må du godt. Du er også bare velkommen til at komme ind og lade, som om du er hjemme, eller... what? Okay. Ja, du hænger bare ud der. Ved du hvad? Jeg stopper dig ikke. Hvis jeg nu lukker døren, ikke? Okay, det var måske lidt mere høfligt, end du bare stod og spasede ud der. en crate. Med brugbare ting i, men det var desværre ikke lige nogle shotgun-skud, så det vist ud til en håndgranat. Men Daisha, jeg tog alt det, jeg kunne bære. Jeg kan ikke bære mere. Jeg burde tage tilbage til toget og lægge nogle af tingene på plads her. Skyd om lige i halsen, så er han ikke så svær. Dækker hans armer ikke rigtigt. Ej, når jeg går ind i en hus, så skal jeg altså virkelig huske at lukke døren. Den der kom udefra, mand. Jeg fik også et lille chok, den kom. Jeg har hørt ham godt. Fik altså stadig et chok. B-man, husk nu at lukke døren. Ham der, det er heldigvis en langsom fyr. De der fastboys, de er ikke mine venner. Kan jeg så lige hilse at sige. Stop det der, men de der special 3 moves i træk, mand. Det giver mig et kæmpe chok, og det er altså ikke mega fair, og jeg mister liv af det og alt muligt, men jeg er på vej tilbage til toget. Det er også ved at blive lidt sent. Klokken er 4 om eftermiddagen, og så vidt jeg husker, så når klokken den er 6, så er der bælragende mørkt. Vi ses senere, by. For nu skal jeg altså tilbage til toget, hvor vi så gør os klar til at køre retur hele vejen. Jeg tror, bremsen skal vi lige deaktivere. Den er i bakgear, og så... fuld rust bagud, simpelthen, og køre tilbage. Fordi det, der er planen, det er, som jeg nævnte tidligere, at køre hele vejen tilbage til, hvor vi startede, til startområdet, og så se, om der skulle være noget, vi kan loot der. Fordi jeg kunne altså godt tænke mig at få muligheden for at bygge nogle af alle de her vægge og sådan noget, men jeg mangler en hel masse ressourcer. Ressourcer, dem finder man i crates, og jeg ved, der er rigtig mange crates, jeg ikke har lootet helt tilbage, hvor det var. Vi spawnede. Men det ser ud til, at jeg kommer til at bakke hele vejen i mørket. Fordi som I kan se, personen er så ved at gå ned. Og stjernerne er begyndt at titte frem. Yep. Det er blevet bælragende mørkt. Jeg burde dog have brændstof nok. Jeg har 3500. Næsten en helt fuld tank. Og den her radio. Jeg har stadig ikke hørt nogen på den endnu. Så jeg ved ikke helt, om der er nogen derude. Det vil ikke rigtig hjælpe så meget at tænde lyset. Fordi der vil stadig være bælmørkt. Se, solen er ved at gå helt, helt ned i den der retning der. Men jeg er faktisk ret spændt på at se, om der overhovedet er noget der tilbage i byen. Om det har været det værd at køre tilbage. Men indtil videre har vi altså fået $98. Som jeg ikke tror, vi kan bruge til noget som helst. Men jeg samler pengene ind alligevel. Og ved du ikke, måske lige pludselig er der en eller anden... jeg helt vildt godt kan lide penge, selvom penge ikke er noget værd i den her verden lige nu, vil jeg påstå. Så kan det jo være, at vi er heldige. Det gav mig et chok. Vi er ved at køre forbi den der togstation, som vi var ved tidligere. Hvor det var, vi tankede op. Og altså, vi er i hvert fald næsten halvvejs tilbage. Og vi har masser af brændstof tilbage, så jeg er ikke rigtig bekymret. Okay, jeg tog en beslutning, og det var at lægge mig til at sove, så jeg kunne få lov til at nyde den pæne natur.
Og det dejlige vejr, der er, på trods af, at det er en zombie-apokalypse. Og så kom vi til Boen, den allerførste by, vi faktisk fandt. Og det... Wow, der kommer nye zombier. Jeg mente, at jeg havde ryddet det næsten det hele. Jeg mener i hvert fald ikke, jeg har efterladt noget dernede, der ikke kan lootes. Men det er derude, vi fandt vores første pistol. Så er der altså ikke så langt til, hvor vi spawnede. Jeg begynder at kunne se røgen, og røgen var fra den der sådan virkelig, virkelig store by. Så lige om lidt, så kunne jeg godt forestille mig, måske lige rundt om hjørnet her, at vi begynder at kunne se det sted, hvor det rent faktisk var, vi startede. Og hvor vi fandt toget for at køre afsted. Nu kommer vi rundt om hjørnet. Der er ikke noget. Men røgen er der stadig. Byen. Og røgen. Og der er godt nok ild i den. Kan jeg vide, om vi kan komme ind i den der by på en eller anden måde? Der er en bro derhen, der fører hen over den. Måske en spærre? Spændende. Okay, okay. Der er den togstation, så byen med ild i. Der er ikke lige tid til at redde brandmand. Vi skal hen, og så skal vi slukke toget, fordi jeg tror ikke, vi kan knalde ind i det der med fuld fart. Så måske skulle jeg faktisk lige tage på benene på nakken, og så løbe ned i den anden ende her, for jeg ved ikke, hvor tæt på det er, vi kommer til at være her lige lidt. Kan jeg kigge? Sluk motoren. Bremserne. Aktiver bremserne. Okay, det var måske lidt tidligt med bremserne. Sådan der. En lille smule fart på. Er I fuldstændig ligeglade med, at jeg er tilbage? Come on, mand. Jeg er herre tilbage. Ham I alle som gerne vil æde og alt sådan noget, ikke også? I'm back. Back in business. Sådan der. Så ved jeg, at vi er langt nok inde, fordi at lågen den lukkede. Og så kan vi få lov til at gå rundt herinde i fred. Kan jeg gå ud igennem den? Det kan jeg faktisk ikke. Kan han komme igennem? Det kan jeg godt! Jeg var en lille smule i tvivl. Men kan jeg komme igennem, hvis jeg nu går igennem her? Hvor er det snyd! Hvor er det snyd, han kan få lov til at gå igennem, og jeg kan ikke. Nu skal vi prøve at finde ud af, hvad er der i det her område. Og der er i hvert fald en masse. Jeg ved ikke, om det er benzin eller hvad det er, men der er i hvert fald... Rig mulighed for lige at skyde ham der, og så... Ham der! Ja, jamen, det var dumt, det der ved, man. Hun har mistet meget liv. Lad os lige skyde ham der. Væk sådan der, og så lad os lige tage nogle smertestillende, så vi kan få noget mere liv. Vi skal altså også huske at spise noget. Kan jeg nå at spise den ene her? Det kan jeg godt. Og lad os lige komme væk. Sådan der, og så lad os tæve ham her i stedet for. På god gammeldags manér. What the fuck skal jeg opleve? Eller er det? Er de... Deres hoveder eksploderer. Wow. Du tror lige, du kan lave en sniger, hva'? Det kan du ikke. Zombie Busters. Hvad er det for noget? What? Er det benzin? Det var benzin. Det skal man bruge. Kan jeg bruge den her bil? Kan jeg få lov til at... Det kunne være fedt, hvis jeg kunne få lov til at tage den her bil på en eller anden måde, eller sådan noget på et eller andet tidspunkt. Der er godt med zombier her. Måske skulle jeg tage en lille håndgranat og kyle på nogle små søde zombier. Ja, jeg tror lige, jeg skal have mig noget mere mad, før det er, jeg i hvert fald begynder at kaste håndgranater på dem her. Og så skal vi også have noget mere at drikke. Men en gaskanister, det er sådan en, den har vi fået, så vi kan faktisk fylde vores tog op med benzin, hvis vi har behov for det. Det har vi så ikke lige nu, fordi vi har faktisk stadig masser. Jeg fik ikke tjekket, hvor meget benzin. Vi har masser af benzin, er jeg ret sikker på. Brændstof på toget. Jeg er også ret sikker på, at det er dieseltog, vi kører rundt i af englænder. Men jeg er i hvert fald klar til at kaste en håndgranat mod de her. Jeg tænker, at den skal ligge herhen i sted. Jeg ved ikke, hvor godt den der kommer til at ligge. Det finder vi ud af. Okay. Det ser ud til at fungere meget godt, egentlig. Er ham der sur? Vi skyder bare ham her. Det ser ud til, at det fungerede. Det er sindssygt godt, det der. Vi fik en hel masse af dem. Vi skal også lige have ham her fastbrøjen her. Ses til dit hoved, bakker. Vi kan komme ud her. Det skal vi altså også lige om lidt. Men lige først og fremmest vil jeg lige rydde. Kan jeg ikke få lov til at slukke den der alarm der? Det kunne faktisk være ret fedt, hvis jeg nu skyder den. Det hjælper ikke en dyt. Så skal vi høre på woo-woo. Stop. Det er mit barndomshjem, det her. I ødelagde det. Jeg har ikke fået to på en gang der. Hvorfor bruger jeg alle mine shotgunskud? Nu har jeg brugt en masse shotgunskud. Derinde, der er en hel masse kasser. Der kan vi lute en hel masse, hvis vi har lyst til det. Men først og fremmest vil jeg så ud og tjekke herovre, hvad der er herovre. Der står faktisk, at der er gas og olien derhenne. Det kunne man måske have brugt noget af. Kan vi komme ind her? Der er låst. Der er aldrig noget spændende inde i de der, og de er altid låst. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver så skuffet. Jeg er faktisk lidt nysgerrig, om der er noget helt dernede, men jeg er mere nysgerrig for, om man på nogen måde kan komme i nærheden af den der by. Og så den her tankstation, hvor der er, der stod, man kunne få gas. Der er i hvert fald ting herinde. Masser af mad og alt sådan noget. Det er virkelig lækkert. Det er jackpot, det her, for vi har også fundet kartofler. Vi kan plante kartofler nu i vores plantekasser. Den fik jeg jo bygget sidste gang, hvis I ikke har set den episode. Så fik jeg jo bygget plantekasser til, at jeg kan plante kartofler og alt sådan noget. Og plante ting, så vi er fri for at gå og loot hele tiden. Hvilket er super smart. Og hvis I tænker, jamen hvad så med vand? Så fik vi også gjort muligheden for, at vi kunne gøre sådan, så vi kunne lave vand hele tiden. Så lad os få nogle flere kartofler, og så er vi ellers luksusdag, det her. Vi skal bare ikke spise den. Kartofler er ikke så gode, når man spiser dem rå. Fastboy, hvad er det, du vil?
Vil du lige byde mig velkommen? Jeg byder også dig velkommen. Med en kugle i hovedet. Yeah. Altså, det er meget spændende, at I bevogter den her bro, men jeg skal så over på den anden side, og jeg håber ikke, der er for mange af jer, for jeg har altså kun 266 skud til min pistol. Og det går altså ikke, hvis jeg skal skyde alle af jer. Alle sammen bliver jeg. Jeg har også kun 30 skud i alt til min shotgun. Og der er der politimand. Jeg misser lige alle skudden der. Jeg må lade så skyde sådan nedefra og op. Og det er faktisk lidt spændende, fordi det ser ud som om, at der måske er muligheden for at komme ind i byen derovre. Den store byen, som der er ild i. Lang tid siden, jeg har haft noget med de her tykke børger at gøre. Og de slår møg hårdt. Der er en til nede bagved. Hvis jeg lige kan få lov til at prøve en shotgun skud i hovedet på dig. Et par stykker måske. Det ved jeg, det gik relativt smalt. Kan jeg lige få lov til at load færdig? Level up. Nice. Jeg tror, den er også blevet level 11, og jeg tager den altså op i stealth så meget som overhovedet. Jeg kan ikke blive højere level end 6. Nå, men så ved du hvad? Så tager vi den op i stamina. Sådan der. Ja, jeg ved ikke, hvad det der gik ud på. Men fair nok. Fair med det. Okay, så broen er faktisk ikke spadet af. Og vi kan godt komme over på den anden side. Men jeg ved stadig ikke, byen er rimelig langt væk. Klokken er 3 om eftermiddagen, og jeg burde altså ikke være ude på det her tidspunkt. Fordi om 2 timer, så er det meget mørkt. Men til gengæld har jeg fundet ud af, som I kan se på min pistol her, ser det ud til, at der er en lommelygte, så jeg tror faktisk ikke, det er så slemt. Så jeg vil fortsætte ned imod den by der. Åh, nej. Jeg tror, jeg har en rigtig kedelig nyhed. Enten så er det naturen, der har overtaget vejen, eller også får vi meget svært ved at komme ind i byen derovre. Ja, vi fortsætter. Vi fortsætter ind igennem skoven. Der er stadig strømpæle, så lad os bare fortsætte. Nej! No! Vi kan ikke komme. Jeg kan se ildebrand derinde. Jeg var villig til at hjælpe med at slukke. Jeg har en hel masse... Åh, nej, det er benzin. Jeg har en hel masse vand, jeg kan bruge til at hjælpe med at slukke brandene op i højhusene og sådan noget. Altså, jeg behøver ikke drikke det hele. Jeg kan godt hjælpe. Hvis der nu er nogle overlevende derinde, kom om på mit tog. Det må I godt. Ja, det kan jeg godt. Men der er altså en usynlig mor her. Jeg kan ikke komme videre. Jeg prøver at løbe lige ud. I kan se, jeg prøver. Det virker ikke. Vi kan ikke komme ind i den store by. Ej, hvor irriterende. Det havde jeg faktisk glædet mig til. Nå, nu skal jeg så hele vejen tilbage til toget. Ah, lyden af min hjemby. Lyden af en sirene. Og døde zombier. Men det er altså i alle de her kasser, at jeg tror, jeg kan finde sådan rimelig mange ressourcer. Træ, metal, alt sådan noget godt. I hvert fald allerede nu har vi fundet en masse metal. Og jeg fandt også en motor på vejen over broen derhenne. Og ham her, han skal ikke længere være en zombie. Det er synd for... Åh, det er synd for ham. Det er synd for ham, at han... Hallo? Det er synd for dig. Han hører ikke efter. Han hører... Hvor mange slag skal du have med min kniv egentlig? Det var utroligt, mand. Jeg er splat, siger hovedet i stedet for. Men altså, jeg er allerede full, og der er masser af ressourcer og metal og alle mulige gode ting, ser, som jeg i hvert fald skal have mig med hen. Så jeg tror, jeg vil aflevere de ting i toget her, og så hen i toget, rydde hele området for zombier, og gøre mig klar til, at vi i næste episode, når spillet er opdateret, har mulighed for at køre hen og undersøge nogle af alle de nye ting, og bygge os et flot, meget, meget indrettet tog, der er perfekt og har alle de ting i, som vi gerne vil have. Og lige nu, så skal I alle sammen sige tak fordi, eller jeg skal sige tak fordi I så med, og til zombierne skal vi sige, vi ses og på gensyn i næste episode. Hej hej!